Velkommen til YouTube-kanalen. Mit navn er Erik Gostokanal. Her er Nordisk Jernbanes tog Desiro nummer 6. Navngivet P.S. Rødder. Og det var Desiro nummer 6. Navngivet P.S. Rødder. Af Nordisk Jernbanes tog. Min navn var Igor Stokanal. Husk at smide den video et dobbelt like. Ellers så ses vi bare i næste video. Her fra Frederikshavn, Banegård, året 2000, året 2021. På gensyn.